Hey og velkommen til en ny video på min kanal. I dag det bliver bare en stille og rolig vlog video her på kanalen, hvor jeg bare taler lidt til jer. Jeg går lidt rundt her på, jeg ved ikke hvad er det her sted? Lille gade. Jeg ved ikke hvad man kalder det her. Der er en skole lidt bag ved mig, som så er lukket nu. Jeg kan prøve den her skole her. Hele den her skole her. Jeg tror, at den går lidt bagved, og så er der også noget der bagved de der træer der, og man kan ikke se så godt med fokus der. Her bag de her træer, der er der også ligger noget af skolen, og om på den anden side af vejen, og ja, der er den skole her, som jeg ved det jo ikke, men jeg går også stærkt ud fra, den er lukket jo. Jeg ved ikke, om det er en skole, eller om det er mere et gymnasium, eller ja, hvad ellers det kunne være. Her, jeg tror faktisk, at det er en del af skolen. Ja, altså alle lokalerne, de sådan, står tomme, der er ikke noget lys i. Så ja, det var det bare ikke lidt længere nede, så man kunne, jeg ved ikke helt, om der er nogen der. Det var, der er noget personale, der skal rengøre, eller et eller andet. Det ved jeg ikke, det er der måske heller ikke brug for, hvis der ikke er nogen elever, det giver. Så der er sikkert ikke nogen, men der var noget lys tændt, der kigger ikke nogen af vinduerne. Ellers er det sikkert bare et eller andet autolys, hvis der kommer et eller andet. Så tænder de. Ja, det ved jeg ikke, om der kommer frø eller flue eller et eller andet ind. Så de registrerer, at de tænder. Jeg er lige kommet et nyt sted hen, hvor der er en å her til venstre for mig. Jeg kan prøve. Det er også lidt koldt, det er det også. Det er coronatid, så det er kun corona, men det er også rimelig koldt. Man kan se hunden. Jeg prøver at gå tættere på. Her skal jeg blive kørt ned i forsøget selvfølgelig, men altså. Vi prøver. Og der har vi den. Nu er den der ude. Ja. Der. Altså. Og har vi nogle bygninger der, rimelig nye, forholdsvis nye. Nu kommer lige noget sol herindefra, så det bliver rimelig skarpt, og ikke sikkert, man kan se mig. Nogle rimelig nye bygninger, jeg ved ikke, jeg tror, de blev færdige sidste år, eller så var det i sommer, eller i hvert fald forholdsvis nye bygninger. Også pæne bygninger, også der er sådan tagterrasse, så det er rimelig fedt. Jeg tror også, de dyr gør noget, jeg ved ikke. Om I kan se det. Det der. Om det er noget, de dyrker, eller om det bare er. Ja, det ved jeg ikke. Lanterne op på taget, eller så er det noget. Oliven, eller vindruer, de dyrker op på taget. Det ved jeg så ikke lige. Nu skal lige rette mit hår. Ja. Og der. Den der, så er det fint nok. Tror jeg i hvert fald. Eller hvad? Ja, hvad havde I? I kan lige skrive kommentarfeltet, hvis vi tror, så er godt. Skriv lige, at det sidder godt. At mit hår sidder godt nede i kommentarfeltet, hvis I synes det. Nå, ja. Det kom videre. Vi skal ikke tage så meget om mit hår nu. Men men vi fortsætter. Ja. Men som sagt, jeg går bare videre her. Den slutter nu, så går den ud i en kæmpe sø her foran mig. Det gør lejlighederne også, der slutter her. Og jeg kan tydeligvis heller ikke gå videre, så jeg skal dreje til siden, for der kommer også nogle rolige bebyggelser. Her på min højre side er det så noget. Der. Væg. Rolige bebyggelser. Jeg kan gå videre. Det ser jeg. Her kommer åen igen. Super smuk. Jeg har også taget beauty billeder her den her å. Det er virkelig. Eller ja, jeg ved ikke hvad man ellers vil kalde det. Den. Hvad skal man kalde det? Skønhedsbilleder. Det ved jeg ikke hvad man vil kalde det. Instabilleder. Jeg vil kalde det. Kan jeg bare have mange navne, ikke? Prøv at gå og lad os se.
et sted deroppe fra, så gik ned, gik over til åen, flot å, så på det der, så på skolen bagved her. Så gik vi herover, vi kunne komme videre her, fordi at der er nogle boligbyggelser herover. Og så nu står vi her. Og så en masse biler der. Ja. Langt vej. Ja. Der var en stork. Ja ja, ellers var det en træne. Jeg tror ikke, det var en træne. Jeg ved ikke, hvad man kalder dem. Jeg tror, det var en stork. Men der er ikke særlig mange stork. Jeg tror, der er to stork i Danmark. Jeg tror, det var ikke en stork, men det er sådan. Ligner en stork, fordi de har lange ben. Den er lige her. Jeg gider ikke ud på vejen, fordi der er risiko for, at jeg kan blive kørt ned. Jeg så den lige før, der er en fløj. Rimelig smuk. Den har meget store vinger. Altså en lang ben, havde lidt rødt hoved. Jeg ved ikke, det kunne godt ligne de der står på træer, så ligesom bakker deres hoved ind i træet sådan. Dyk, og så ligesom tager biler ud af træet. Det kunne godt ligne det der død, jeg ved det faktisk ikke. Men... Du vil ikke se det? Jeg kan ikke se det, og... Men ja, det var rimelig smukt dyr, men jeg ved det ikke, hvis vi ved, hvad fedt dyr, at... jeg så, selvom jeg ikke så det, men det var kun mig, der så det, men altså... Hvis I ved det ud fra min gode beskrivelse, så skriv det i kommentarfeltet. Du skriver mit hår så godt. Men ja, du var heller ikke så meget for den her video. Du har lavet en lille kort vlog herfra. Nu når I er hjemme. Eller måske ude, det ved jeg ikke. I må godt være udenfor jo. Men altså... Ja, I må ikke være ude for mange gange. Eller så i tætte grupper. For så kan I blive stoppet politiet, og så kan I enten få en bøde eller et eller andet. Ja. Jeg tror, det er det over 5 eller 10 mennesker samlet i en gruppe. Indenfor eller udenfor. Det er no go. Men bare sådan gå 1-2 mennesker samlet. Det er noget, de godt kan anbefale. Nu går den der vej. Men helst ikke mere end 2 mennesker, tænker. Hvor risiko er, at man smitter andre så 3 og flere. Det er nok det, de ikke anbefaler, man gør. Men jeg tror, at 2 det går lige. At man er sammen med 2, men så skal det være nok 2 af de samme personer. Så man ikke er sammen med 2, eller man er sammen i altså en mig for eksempel, og så en anden, og så det var en dag, og så mig og så en anden fyr igen, og så igen, så men det skal ligesom være de 2 samme personer, der mødes. Det giver mening. Det skal ikke være sådan en corona-guide faktisk, det skal bare være en vlog. Jeg laver sådan noget corona-guide, det skal det ikke være, det har jeg lavet, og det kan jeg gå ind og kigge på min COVID-19 video. Og så smider jeg en kæmpe like på den her video og på min COVID-19 video. Og når jeg går ind og ser den, også virkelig fed video. Også kæmpe stor lastbil. Jeg står også lige her foran ved siden af den cirkel. Lastbil, cirkel K. Ja. Og der skænder voldsomt ud af mine øjne her. Hvad? Ej, jeg blev lige blændet der. Nå. Ja. Men du, jeg har faktisk heller ikke mere at sige til den her video. Så hvis I nåede, så smid et kæmpe stort like på den her video. Subscribe til min kanal, det vil jeg sætte virkelig ekstremt meget stor pris på. Og skriv nemlig godt ned i kommentarfeltet, hvis mit hår sidder godt. Så har jeg gerne at sige, jeg håber du nåede. Det er fantastisk vejr. Lige ude foran dit vindue, og ses i min næste video. Hej.